Hej alle. Hej. I går uploadede vi en video, hvor vi sagde og spurgte jer om I ville skrive nogle challenges eller spørgsmål til os. Og indtil videre der har vi fået en challenge ind. Og den hedder en paper challenge, og det gælder om at folde et papir 8 gange på midten. Det vil vi prøve. Ja. Yeah. Send ind fra The Jar Crafter. Bare lige sådan, så I ved det. Og hans link til kanalen, det vil ligge i beskrivelsen. Så ham må jeg også gerne lige tjekke ud. Vi ses om lidt. Hej. Vi er i gang med at lave den her paper challenge, og jeg starter. Så. Den skal foldes på midten 8 gange. Ja, og min taktik, det er at folde den så præcist som jeg kan. Hvilket ikke bliver så nemt. Det var 2 gange det der, eller hvad? Ja, det her det er 2. Og den bliver så hurtigt lille. Så det er helt sindssygt. 3 gange det der. 4. 4. 5. 5. 6. Så. Så vi har foldet den 6 gange, og det ser ikke ud, som om vi kan få den videre. Nej. Jeg giver op. Giver du op? YouTube, jeg giver op. Hej igen. Så er det blevet min tur, så jeg skal folde det her A4-papir til 8 gange på midten. Det skal bare folde. Okay, så vi starter. Fordi jeg gør det rimelig præcis. Det gik en gang. Der er 2 gange. 3 gange. 4. 5. 6. Så den lidt sværere. Giver du op? Nej, ikke nu. Jeg skal lige... Jeg ved ikke, om den... Nej. Jeg giver op. Hej! Som I kan se, så gik det ikke helt vellykket. Nej. Det ser ret umuligt ud. Det er det jo. Jeg tror, at man... Måske hvis man er meget stærk, så kan man nok lige få den op på 7, men 8, det er fysisk fuldkommen umuligt. Ja, altså, fordi den skal jo ligesom også blive sammen, altså ikke poppe op igen, agtigt. Så det er sådan lidt... Man kan ikke få den op til over 6, hvis man er barn i hvert fald. Nej. Men tusind tak, fordi du stillede udfordringen til os, The Jar Crafter. Dit link vil være i beskrivelsen hernede. Og tak fordi du så med. Ses næste gang. Ses.